erklären. Fuck. Se nogen igennem gato. Åh, der var en der. Åh, han bliver bændet der. Nej, jeg står derop. Stod der. Okay. Også en overhovedet på mig. Jeg ser ikke nogen der. Hemlock. Jeg skal se noget åbent over. Det er den langt, ikke? Åh, oh, han står der. Han var oppe i selve bossbygningen, den ene af dem. Ah, okay. Ja, jeg kan se den ene der. Igen. Nice. Han er skydedøren. Der er han. Ja. Jeg kan lige se, om han er blevet ved vej. Jeg ved, jeg skal lige se, om han er hund. Han løb deroppe på stedet. Åh, han gik ind. Skydedøren er stadig åben. Nå, nu. Det er kamp. Nice. Så er det skydet i ånden. Ja, perfekt. Går jeg. Fedt, hvis I stod i nærmere herovre. Ja. Jeg kan ikke lige se nogen i. Der lægger i en eller anden derovre. Ja. Yeah. Jeg tror der er folk okay. Herude. Ja, lad os se. Ja. Der løber to derovre. Oh shit. Nej, de er indenfor. Jeg vil høre nogen gå. Ja. Yeah.
Peek that window. Peek the window. Der er noget lidt konkret. Der er noget lidt over her. Second name. Vent, ikke den ene der. Oh shit! Okay, de fik den anden. Ja, det er så meget fint. Ja. Det er dem, der sad og skød udefra. Ja, det peaker fra det vindue. Det var det. Den var det. Læg doktoren. Ind i vinduet? Ja. Yeah. Romero, han er. Det er bare sådan lidt for bagfra, ja. Bare høre dem. Tror de er i det vindue der? Jeg kan ikke... Jeg sidder og holder øje med det der vindue. Ja. Jeg har sådan en god vinkel på det lige nu. Ja, jeg kan godt være med det sådan. Taget, så kan det være, at han peaker der imellem. Ja. Så jeg skal helt op til... Han skød mig lige i hovedet! Det var godt skudt. Nå. Jeg ved ikke, om jeg har ikke fandt noget. Ja, det var koldt op, så meget forfærdelig i mig, tror jeg. Men de skal bare ikke nå rykket. Spørgsmålet om, de kan skyde igennem noget.
Yeah, they're on there. Officer Carbone. Hey, get the hump. Hey, madam. The leg. The leg, see? What? And all, det var ham med dæktakken. Ja, okay. Det er ikke ham, der har over sådan. Jeg prøver at sætte nogle bier ind, så. Ja, han ligger der. Samme? Ja, det var den samme. Åh, oh, de har ridset ham. Ikke se ham. Nah. Jeg tror måske bare en lille. Nej, det gør han ikke. Ja. Jeg skal prøve. Nej, jeg tror ikke. Jeg kan ikke sidde og løje med den, hvor han burde gøre det. Han lukker der nu. Jeg prøver at veje, om jeg den der nu. Det gør han. Så. Fuck. Tagget en. Flashbomb nu. Nej, jeg ramte hesten. De sidder bag vognen. Nej, jeg taggede ham. Det var den forkerte af dem. Jeg kunne ikke se den anden. Fuck. Ja. Ja, men jeg skal lave CC Cup. Åh. Aftermath herude egentlig. Ja, der er nogen der brændte ud og sådan noget. Men altså, hvis du vil have en, kan du tage. Skal du have en?